Vi er BE. Vi tilbyder hjælp til at udarbejde en plan for bæredygtig forretningsudvikling. Planen er kort sagt et strategisk værktøj, der hjælper virksomheder til at tage de første oplagte og nemme skridt mod mere bæredygtighed. På kort sigt og på lang sigt. Bæredygtighed for os handler ikke kun om miljø. Det handler i lige så høj grad om samfund og om økonomi. Derfor laves planen som en del af den eksisterende forretningsstrategi. Lige til at eksekvere. Man kan tale langt og længe om, hvor godt bæredygtighed er. Hos Netværk for Bæredygtig Erhvervsudvikling tror vi mere på at vise det. I vores netværk har vi nemlig allerede nogle super gode cases, der fortæller præcis, hvad det kunne handle om. Vi har f.eks. en fabrik, der har taget noget af deres produktionsaffald og lavet det til et helt nyt produkt, som de kan sælge. Det, der førhen var en udgift for virksomheden, en udgift for samfundet og en udgift for miljøet, er nu blevet til en værdi for alle tre. Vi har også en tøjvirksomhed, som helt er gået fra at sælge deres tøj. Nu sælger de servicen tøj. De udlejer nemlig tøjet, det vil sige, at de står for levering, afhentning og vask rundt og rundt i en cyklus. Det sikrer kunden et flow af rent tøj, og virksomheden et flow af tilbagevendende ordre. Vi vil meget gerne hjælpe din virksomhed i gang med lignende projekter, så kontakt os nu og hør, hvordan I kan komme i gang.